CM i det her? DM, mand. Hvad snakker du om? Det var VM. Åh, undskyld. Ja. Skud og syge. Jeg kan godt sige, at han er sejler. Han er ikke rigtig sød, for det var noget, han gerne ville være. Læg mig til det. Han sagde, at det job blev ikke så sødt. Jeg er surf, ja. Det har han aldrig været. Det bliver han heller aldrig. Han har kun sejlet ham der. Må jeg tydeligt se det. Prøv at se igen. Fører så sin yndlings redningsvest, som han har haft på lige siden han gik i 7. klasse og vandt sit første mesterskab. Niels har tidligere medvirket i en mandekalender, der solgte rimelig godt i Jylland. Jeg skal lige sige hertil, at Niels han optrådte helt nøgen kun iført redningsvest.